William Boysen. Ja, nej, sorry. Undskyld, men William, tak for Prime, William Boysen. Og hej alle sammen, velkommen til den her video. Vi har ramt 500 subs. Woohoo! Tak til jer, som alle har subscribet. Så i anledning, så vil jeg gerne prøve at drikke. Så vil jeg gerne købe noget William Boysen merch. Så har vi købt noget af hans merchandise. Han launcher også noget på lørdag den 3. maj. Det er også der, hvor han holder guldshow. Jeg ved, at han holder guldshow der. Men tusind tak fordi I er med. Tusind tak for 500 subs.